Hej, her er Chase Rano, og velkommen til min verden. Jeg er på vej ud for at se, om jeg kan finde en landsby. Det kan også være, at jeg kan finde nogle får på vejen, som jeg har taget en saks med, så jeg kan få noget uld måske. Hvis der er nogen lige her i nærheden, når vi kommer tilbage igen, så prøver jeg at se, om jeg ikke kan lukke dem med over på min ø, fordi det mangler jeg faktisk. Jeg mangler får. Jeg er også ved at mangle lidt mad i form af bøffer, så vi skal nok lige have jagtet nogle grise. Nu må vi ikke tage ikke. Sådan der. Noget med, der var grise her, var det ikke det? Hvor blev den af? Lille gris, hvor er du? Derovre var du. Grisepisse. Ups. Bacon. Sådan der. Mere bacon. Var der ikke lige sådan en? Du gemmer dig op i et træ. Kan du ikke lige komme herned? Jeg skal have noget mad. Det er altså lidt vigtigt. En svævende gris. Sådan. Jeps. Nå. Vi går videre her. Jeg skal nok fange nogle flere gris. Sådan der. Sådan. Ja. Der var lige en ting, jeg skulle huske på vejen. I tilfælde af, at jeg finder et får, så skal jeg lige have lavet en ekstra seng. Jeg har kun de to, der er derhjemme. Så nu kan jeg lige gøre klar med nogle planker og et crafting table. Sådan der. Så har jeg i hvert fald det klar. Kan jeg vide, hvad vej vi har mest held med at finde en landsby? Det er sådan lidt en større opgave, fordi lige pludselig så er det der. Jeg aner virkelig ikke, hvor jeg skal lede henne. Jeg vil også gerne finde en ørken, så et stykke svævende sand. Jeg vil også gerne kunne finde en ørken, for eksempel, for jeg skal bruge kaktus. Der er en ko derovre, det må give noget mad. Så hvis jeg nu lader være med at lede efter det, så kan det være, det kommer. Det plejer faktisk at virke. Alle gange, jeg har minet kul, har jeg fundet jern. Selvom det ikke var det, jeg gik efter til at starte med. Kom her, du skal ikke stikke af. Vi kan både bruge læder, og vi kan bruge kød. Åh, flere køer. Yes. Mere læder og mere kød. Sådan der. Bum, bum, bum. Nej, den vej over skal jeg ikke. Jeg bliver nok nødt til at gå den her vej. Jeg tror nemlig, det der over af, det er den over, hvor at jeg har den der jungle. Jeg synes, jeg så lava, eller var det... Er det lava? Jeg havde min spand med. Ej, så kan jeg få lavet min skraldspand. Skal jeg bare lige over og se, om jeg kan få det der lava der. Uden at dø helst. Mm-hmm. Hvad er der hernede? Er der noget spændende hernede? Nej. Vi kan da bare gå igennem her. Åh, der er meget lava. Nå. Det er jo ikke dårligt. Masser af fine blomster. Men det var nu ikke lige en landsby. Ja. Skal vi se her. Så tager vi lige. Kan jeg få dem hernede? Nej, det kan jeg. Jeg skal helt op. Det er rigtigt. Jeg skal helt op. Se om vi kan finde vej op. Der går nok højt op. Og jeg har da jord med i hvert fald, hvis der. Men ikke det kan lade sig gøre uden. Skal jeg virkelig helt derop? Jeg skal helt derop for at få lava. Nå. Okay. Det må vi gøre så. Det er nok den eneste chance for at få lava lige nu, tror jeg. Kan jeg så kun tage én gang, eller hvad? Nå. Seriøst? Hvordan får man lava? Ja. Det burde jo være sådan her. Jeg skal nok ikke blokere det til. Okay, nu fjernede jeg det. Nå, skal vi det. Vi fik en spand lava. Det var sådan set også fint. Bortset fra, at jeg gerne ville have haft mere. Men det er der ikke noget at gøre ved. Kan man virkelig ikke få mere? Nej.
skal det være? Skal det virkelig være lige der, hvor det kommer ud? Det skal det. Nå, jeg må lige hoppe lidt videre. En landsby, tak. Man kan nok ikke forvente for meget. Jeg har ingen idé om, hvor jeg er på vej hen. Jeg ved sådan nogenlunde, at det er den vej der tilbage til min ø. Men det her, det kan godt være, at det bliver lidt vildt. Jeg tror, vi skal udenom. Hvis vi lige kunne finde nogle forårs, så jeg kunne lave en ting. Så kan vi sove, når det bliver nat. Hvorfor er det altid? Jeg render altså rundt og leder efter får. Det er lidt mærkeligt. Og alle andre baner, jeg har lavet med Minecraft, der har der været masser af får. Bare ikke lige den her bane, umiddelbart. Vand. En vandfald. Vi kan nok ikke komme over her, mon. Jo, det kan godt være, vi kan det. Jeg synes, at der kommer sne og alt muligt. En hakke. Kan vi lige komme rundt her? Jo, det kunne vi godt. Ja, vi kunne faktisk lave en, hvis jeg hugger nogle af det der, hvis jeg tager sne med skoven, så kan vi lave en snevand. Det kunne være meget sjovt. Ja, kom op. Op, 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 sådan der. Skal vi tage noget sne med hjem til øen? Det synes jeg da næsten, vi skulle. Bare fordi vi kan, og fordi de er her. Vi hakker mig igennem her, så vi kan komme lidt højere op. Hvor meget har jeg af det nu? Næsten to stakke. De stakker kun i 16, jeg ved ikke hvorfor det skal være sådan. Men sådan er det. Så kan vi lige tage noget af jord og komme herop. Jeg vil egentlig gerne hele vejen over her. Kan jeg ikke det? Og så lige gør sådan her. Sådan. Sådan der. Ja, nu har jeg da vist nok snibolde. Der var flere køer. Kan vi se en landsby herfra? Okay, der er masser af køer i hvert fald. Vi kan lige starte med at tage. Jeg kan bruge læder til bøger, og jeg kan bruge kød til mad. Det er sådan set fint nok. Bøger, det skal jeg også have lavet. Jeg skal have lavet nogle bogreoler på et tidspunkt til bare til pynt. Og jeg synes lige, at jeg så noget af det andet, vi gør ikke. Selvfølgelig godt nok en ø, men en ø, det har vi jo. Sådan der. Der er ikke lige en her, vi kunne tage os. Jo. Sådan. Nå, men jeg tror, vi fortsætter den her vej her. Et par form havde været en rigtig god idé. Så vi kan lave en seng. Ellers så må jeg jo rende rundt her om natten. Det går nok også. Det har vi gjort før. Nå. Sådan. Okay, der er høns. Kan det være, der er æg et eller andet sted også? Ingen æg? Jo, derovre. Et enkelt æg. Sådan der. Nu synes jeg godt nok, det begynder at blive mørkt. Så er det selvfølgelig lettere at se landsbyerne, hvis der er lys i. Og det er jo egentlig ikke dårligt. Jeg skal også lige huske at spise. Sådan der. Nå, men lad os kravle lidt højere op, så vi kan se lidt længere. Det gør, at vi kan gå herop på toppen. Nogle af de træer her. Der er bare ikke en eneste landsby i sigte. Ikke en eneste. En endermand, det kan jeg ikke bruge til noget. En creeper, det kan jeg slet ikke bruge til noget. Spørgsmålet er, om jeg ikke skulle prøve at gå den her vej ud af mod det åbne. Så tror jeg faktisk, at det er det bedste. Jeg er sikkert jagtet af creeper, og jeg ved ikke hvad. Hvad har vi? Det er det bare ændrer man. Der er heste, eller hvad? Nej, undskyld, det er kaniner. Ja. Creeper. Creeperne gad jeg sådan set godt at undgå. Det kan vi nok ikke helt. Nå, hvis jeg nu tager ham der ændrer man.
smider han ikke en ender på. Ej, gør han ikke. Det er grise. Det er høns og en creeper. Lidt sådan er creeper. Uden den springer. Kom så. Åh, oh, nej. Sådan der. Vi skal bare væk. Har lige ikke lagt nogen æg, de her høns her? Det plejer de ellers. Det var køer. Jeg troede lige, det var heste, det derovre. Og løb. Vi løber den her vej her. Kan det være heldig at finde... Ja, der er godt mange høns. Om jeg skal lede efter en landsby. Hvorfor ligger de ikke æg, de her høns her? Det ville da være super fedt. Jeg kan stadigvæk ikke se noget lys fra en landsby her. Wow. Creeper, skeletter. Jeg skal lidt af. Det skal nok blive spændende, det her. Ja, vi skal bare væk fra dem her. Vi skal bare langt væk fra dem her. Ingen landsby er i sigte. Og hvad er det hernede? Vi skal sådan set bruge den der edderkop der. Jeg skal se, om jeg kan lave en bue på et tidspunkt. Det vil sige, at vi skal bruge edderkopskyld. Så det må den gerne smide. Den gad så ikke. Hvad med dig? Sådan der. Hvor mange fik jeg? 2. Det er nok til en fiskestang, i hvert fald. Åh, der er bare mange dernede, mand. Det eneste, jeg ikke gider slås med, det er creeperne. Jeg kan sådan set godt klare edderkopperne og zombierne. Kom så. Jeg skulle bare have det der spind der. Så er vi dem, der er skrevet. Op. Wow. Oh. Jeg gider ikke falde ned og gøre det. Nej. Det er da også vildt på, at der er en heks. Dø lige. Uden at forgifte mig. Åh, der er en mere der. Shit. Undskyld. Åh, nu bliver jeg ramt af et eller andet. Shit, slowness. Ej, det var da ikke fair, var det det? Synes du selv, det var sjovt, var? Synes du selv, det var morsomt? Nej, vel? Det synes jeg nemlig heller ikke. Sådan der. Det vrimler bare med zombier og creeper her. Det var en rigtig, rigtig dårlig idé, det her. Skal du med det? Jeg må bare løbe. For... Nu har jeg overhovedet tid til det her. Sådan der. Uld. Det kan vi også godt bruge. Der var en creeper. Vandet. Op på vandet. Jeg har bare på fornemmelsen, at den jagter mig, den der creeper. Der var... Græsker. Det kan vi også godt bruge. Væk. Jeg kan bare høre, der er et skelet, der bliver ved med at skyde efter mig. Hvor er den henne? Ånden er derovre. Græsker. Det mangler jeg på menu. Og jeg har selvfølgelig ikke plads til dem. Ikke med de der snipper der. Jeg skal bare have et par stykker. Jeg kan jo altid blande flere. Der er ikke nogen grund til at være grådig. Der er solsikker deroppe. Det må jeg faktisk kun se én gang før, mens jeg har spillet. Jeg kan lige over og kigge på bagefter. Jeg vil lige tage et mere af dem her. Nu har jeg 9 græskar. Det må være fint. Jeg skal faktisk ikke... Jeg skal huske at kigge, hvor jeg går. Der var godt nok langt ned. Hvis jeg overfald dernede, så havde det godt nok været slut. Sådan der. Så der er altså for. Jeg skal åbenbart bare langt for at finde dem. Det vil blive spændende at få dem hen på øen. Solsikke. Vi vil lige se, om vi kan få sådan et par stykker med hjem til øen. Spider Eye Seeds, det skal ikke bruge. Det ser jo meget fint ud, det der solsikker. Okay, hvorfor ikke? Sådan der. Skældet får.
Mere ud. Der er nok der mange endermænd. Egentlig. Der står 1-2 endermænd, der kigger på mig. Så længe de bare kigger, så er det fint, ikke? Åh, jeg kan høre en edderkop, hvor den hen. Fordi der høns ikke bare har lagt nogle æg, men jeg kunne godt tænke mig at få høns hjemme på øen også. Det kræver ligesom, jeg har nogle æg, som jeg kan smide rundt med. Ja. Jeg er jagt igen. Nå, men mens jeg bliver jagtet her, så vil jeg bare sige tak for denne gang. Vi ses næste gang. Og hej!